You will Stefano. Yeah. I was holding there. Maybe. Excuse me. Oh, I'm just good. Thank you. I dag, for i eftermiddag i hvert fald. Og det er sådan, at vi tager første præmien. Først den, der har fået første præmien, må vælge, hvilken æske man vil have. Så kommer anden præmien, må gøre det samme. Og så den tredje må også få lov at vælge. Der er bare ikke så meget at vælge imellem, men alle får lov at vælge. Og det... Og det er sådan med denne her byggekonkurrence, der har man jo skrevet sit navn og sin adresse på. Så hvis man ikke er her, så bliver der ikke trukket noget andet ud, så får de præmien tilsendt. Andy Christensen på 7 år har lavet en færge. Andy Christensen. Er det dig? Ja. Ja, det er simpelthen så godt, og I er et dygtigt publikum. I klapper det af alle tider. Du må vælge, hvad for en du vil have. Du behøver ikke at vælge. Du vil gerne være med. Tillykke med det. Ja. Ja. Den næste. Den næste er bygget af en, som har bygget noget, så det er lidt skrøbeligt, men jeg har set den sat sammen. Det er fint gjort. Det er en robot. Og robotter, de har det vel også med at gå i stykker sådan en gang imellem. David på 11 år har lavet en robot. David på 11 år. Jeg ved ikke, om han er her endnu. Han bor Kvædevej 34. Og så ved jeg ikke, hvad 86 er på posten. Men vi har hans adresse. Han har lavet en robot. Jeg synes ikke lige, den fortjener at blive vist, for det er næsten kun en punkekrasser nu. Men da jeg så, var det rigtig fint, og dommerne må have vurderet. Det er ikke mig, der bestemmer her. Okay. Den sidste præmie. Det vil så sige, at den sidste, der kommer mod, har sådan noget at vælge imellem. Og det er Elliot på 6 år. Har lavet Dannebrogmanden. Dannebrogmanden, den er fin. Elliot på 6 år. Er det dig, Elliot? Tusind tak. No.
Jo, no tak jak přijde domů. Ten sísty bliver sendt hjem til vinderen. Så må vi have lidt flere gevinster frem. Nu gælder det indgangsbilletterne. Jeg starter med en grøn. Nummer 123. 1, 2, 3. 123, jeg havde sagt forkert. Jeg tror, jeg sagde 25 først. Vi tager den en gang til. Nummer 123. Ja, 123. Der er stemt. 123. Ja. En gul billet. Gul billet nummer 742. Gul billet 742. Og den kommer her. Der er frit valg. Uanset om man er stor eller lille, så er der frit valg. Og du holder den vej. Jeg tager den i morgen. Ja, velkommen. Vi går tilbage til det grønne. Det er håbets farve nummer 723. 723. Se minutter. Drej om samt se. Yeah.
Nu ser vi lige lidt på det engelske. 219 Jeg vil sige, at I er meget tålmodige hernede, fordi i den her del af Jylland, man er også tålmodig der, hvor jeg kommer fra. Men det er dejligt at have mødt jer alle sammen her, og I ser stadig. Ha' en god dag fortsat, og god aften. Det er jo sådan, at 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 det er jo sådan,
altså jeg tager på mig lige, stiller mig på mig lige her i ugen, og så går ud, når der er tørre vejr. Det er ikke en mærke. Ellers kan man være på mig, så er det bare godt. Det er helt afgivet. Det må du gøre. Saturation point. Yeah. You can only absorb so much. They need to recruit more physicians. Less specialists, more fans. Det er de sendes.